Karoline. Hej. Hurra! Siger du hurra? Har du været oppe med moster i dag? Moster. Ja, og Jakob. Var bedstefar der også? Papa. Og mormor? Mamma. Og Finkbø? Og Bimpe. Ja, og i morgen skal du hen til farmor? Mamma. Ja, og farfar. Skal du kende til farfar også? Papa. Ja, og Victor? Peter. Ja. Er Victor en hund? Hund. Hvad siger hunden? Wow. Ja. Papa. Ja, farfar, han har Victor. Og mormor og bedstefar, de har misserne. Hvad er det, misserne siger? Au. Siger de miau. Og bedstefar, han har også køer. Hvad siger køerne? Mu. Mu. Og vi har heste herude. Hvad siger hestene? Mamma. Har mormor heste? Hvad siger hestene? Ja, brrr. Og siger de nogle gange. Er det, når de har spist for meget græs? Ja, de har spist for meget græs. Mad. Har de spist mad så? Ja. Bu. Ja, det er din fod. Hvor er din næse hen? Der. Ja, mor har også en næse. Hvor er dit hår hen? Der. Kan du give kameraet et kys?